Bare roligt, tag det nu roligt. Jeg har været med i Cirkusrevyen i over 30 år. Nej. Og det bliver jeg ved med. Så nu må det simpelthen holde op det her. Og det gør jeg med Revitive Cirkus. Kom lige ind med en klud. Kom lige ind med en klud. Jeg må være røget noget ned i. Hævet, urolige og kolde ben. Hvad gjorde du? Jamen nej, der er spildt lidt for det her glas ud i det. Ikke sandt? Tag det nu roligt. Hjælper mig til fortsat at være Nej, for søren til. Jeg har været med i Cirkusrevyen i over 30 år. Jeg har været med i Cirkusrevyen i over 30 år. Jeg har været med i Cirkusrevyen i over 30 år. Jeg har været med i Cirkusrevyen i over 30 år. Jeg har været med i Cirkusrevyen. Ja, du skal også lige tørre. Giv mig lige den klud. Jeg har været med i Cirkusrevyen. Jeg har været med i Cirkusrevyen. Ej, altså. Hvad nu? Ja, nu går jeg helt hen i vejret i gang. Er der mulighed vi på for, nu? at deres radio Nej, er vi helt er... henne Nej, i vi vejret? er vi på nu? Nej, Sissel. Det er altså ikke deres radio, der er hvad skal Vi noget laver med, bim og bum. men hele Danmarks Radio. 24. Hvad skal jeg sige? Nå, Bim, hvad laver du i dag? Jeg har det af helvede til. Nå, det kan jeg ikke forstå. Hvorfor? Fordi jeg løber tør for mine morfinpiller. Det lyder ikke godt. Tror ikke, du skal prøve noget massage eller noget? Nej, tak. Men hvad? Bim? Nej, bum? Hvad du vil sige? Har du nogle pointer at komme med? Det er jo dagpengereformen. Selvfølgelig. Nu er I ude. Hvorfor kommer vi på der? Hvorfor kommer vi på der? Det ved jeg ikke. Slap nu af, det kan ikke af helvede til, men så må det være. Au. Jeg kan jo ikke levere pointen, hvis... Nej, hvis jeg ikke har skrevet den, det ved jeg godt, men altså nu var der ikke Det lige kan jo noget ikke at gå finde efter. på ud af den blå luft. Nej, jeg ved godt, du ikke er kreativ. Jeg må lige have mig en dulmende mere.